Det har jeg også da. Ja. Skyder du den samtidig? Nej, det er vist ikke lade. Vi har jo haft tak af dem før. Det der, det er en vild fange i årene i Tyskland. Det er den ægte var. Ja. Den anden, jeg har inden... Der er tænder, de er 21,5 cm på den, jeg har til at hænge inden over. Okay. Egentlig, ja, dem der udsigende, det er tænder, ja, ikke også? Ja, det er sådan, de runder jo. Ja, hvad er det? Det meste af det sidder jo inde i kæven på den. Ja. Er det dig, der bestemmer her? Hva? Det er ham, der bestemmer. De er helt tamme, er de? Jo, det er så varmt. Hvad er det her, Peter? Ja. Han går helst ikke ind til den. Nå, det gør det ikke. Nej, det står ikke lige, når det er, han er der. De andre sko kører godt. Du er løbet med den der, kan jeg ikke. Nej, der er kun en, der bestemmer, det er ham. Ja, det er den, der bestemmer, ja. Den er en 3 år, den korne der. Ja, er de blevet meget store? Nej, de den er jo, de her udvokset. Ja. Men jeg tænder, de bliver længere korne endnu. Ja. Altså, sådan som jeg hørte, det er hvis er du på jagt, og hvis du så ikke når rammer den der, og den får fat i dig, så er det ikke særlig sjovt. Ja, så har man et problem. Er det en kæde op, eller den har så kraftig bil? Den er det. Når den, hvis du går ind til den, og dens forsvar ved tænder, det er, at den rykker opad. Ja. Den rykker opad med de tænder der. Ja. For eksempel, hvis den slås som er en ordentlig. Så kan du godt se, så er det ikke rart at komme på tanden den der. Nej. Så den er så skørt, så er det kraftig i snuden, at den kan tage den der sol og simpelthen og smide langt væk. Så stærkere end i snuden. Ja, vi har også ja. Det er klart, det er de jo, når de... Den er meget hurtig. Ja. Du har set det på dens bevægelser. Ja. Den er sikkert også lidt stærk. Ja, det kan de jo. Den kan du ikke rende ind, hvis det er det der. Nej. Du vil klare en lidt på næsen? Jo, det vil jeg gerne. Gille. Uh-huh. Altså har du sådan en rigtig dyrrefle til at... Ja, jeg har min jagtmaske, hvis jeg skyder dem lige i panden. Ja. Så hedder du dem bagefter? Ja, ja. Jeg har slagt at mange af dem. Hvad tager du for sådan en gris? Jamen, det er bare det. Jeg vil så gerne have fundet en sogris. Fordi jeg ved nemlig, den ordner der, den duer. Men de to sogris, de gør ikke. Fordi jeg tror, det er fordi, de er blevet for gamle. Nå. At de forældre har derfor haft smågris. Og i vildt, gerne han har smågris af ham der. Ja, når han er... Skal du også ud og finde en anden? Det er en ægte tysker. Ja, en ægte tysker, ja. Det kan være, at de er lige for danske. Det er jo for danske, så giver han ikke med dem nogen. Ja, det er også lige så. Så har jeg en... Men de har da skudt nogen inde på Facebook, ja. Og sådan noget, man har set, der vejer både 6 og 700 kilo. Ja. Så du kan vende med mig på Facebook. Det er dem, der er krydset, ikke? Ja, det er dem, der er krydset. Dem her, de er så de ægte. Den er flot. Du kan vende med mig på Facebook.